Jeg startede faktisk med en opfordring fra Martin Kongstad op i Tisvilde. Han har sådan noget, der hedder Kanonhalløj, hvor de laver en masse forskellige kulturelle events. Og så spurgte han mig sidste år, kunne du ikke tænke dig at synge nogle Jomfru Ane-sange? Og så var jeg sådan, det vidste jeg sgu ikke rigtigt om. Altså, jeg har også lavet min oldefars sange. Min oldefar skrev Arbejde med Rasmus, og jeg har lavet en jazzplade dedikeret til min mormor og min morfar. Sådan, jeg tænkte, hvor meget kan jeg blive ved med at gå rundt, søbe rundt i familiens arv, det, du ved, eller sådan. Men så gik jeg ligesom, så tænkte jeg, jo, det vil jeg egentlig gerne, fordi jeg havde faktisk gået med en lille idé om, jeg tænkte, hvorfor laver man egentlig ikke en Jomfru Ane? Jeg var sådan ude i sådan noget, du ved, sådan teater, musikteater forestille. Ja, sådan noget, hvor jeg tænkte, det kan et eller andet. Der er ikke nogen, der laver de her politiske sange mere, som handler om noget. Det gør de jo virkelig. Altså, meget konkret. Og så gik jeg jo ligesom ind i og sagde, jo, det vil jeg egentlig gerne. Og så foreslog Martin, jamen bare lave det sådan helt stille og roligt med. Og så var det Maria, Kynke og Sisse kom på. Og så lavede vi sådan et udgangspunkt med nogle af sangene, hvor jeg fandt dem, jeg sådan følte måske kunne passe til den her lille besætning, men også dem, som var særlige for mig. Jeg gik meget op i melodierne og sådan nærmest mere end teksterne som barn. Du ved, atomkraft, det var jo sådan noget, man bare var pisse bange for som barn, ikke? Altså, det var virkelig det, og bumpemanden fra Gladsaxe, det var det, man var pisse bange for, ja, da man var barn i 70'erne. Men så var det jo pludselig, så åbnede sig bare den her guldskat af tekster og sange og melodier og arrangementer. Og jeg blev udfordret i at prøve lidt at spille klaver og sådan, du ved, sådan kom lidt ud over mine egne grænser og sådan comfort zone, men så med et materiale, som var så kendt for mig, og så ligger så meget mit hjerte nær, ikke? Så det var sådan, det opstod. Og så efter det, så var der en kæmpe interesse, kunne vi mærke, fordi der er jo ikke nogen, der har lavet Jomfru Ane kopiband siden. Altså, det er faktisk ikke blevet spillet siden. Det er jo det, at Jomfru Ane, det der hedder, faldt ud af tiden. Altså, det var venstreorienteret, det var 70'er, det var det helt store i 80'erne. Så døde alt sådan noget, og så kan jeg se, at der er kommet sådan en hejdu, tror jeg, opsamling med dobbelt LP, dobbelt album med Jomfru Ane sang, men altså, det, så kan man huske sangene fra, jamen, de bliver ikke rigtig spillet, indtil I gør det nu igen. Nej, det er det. Og altså, de havde lige en periode faktisk, hvor de var ude og spille dem lidt. Det var der i 2002, hvor de selv ligesom lavede en opsamling. Men det faldt lidt til jorden. Det var egentlig et meget godt arrangement. Det var Sanne og Becca, og så Ulla Tvede på trommer, og så havde de Claus Flygare med ude, som var ude at fortælle lidt om den tid. Det var en meget fed idé. Og Flygare, det er ham, der skrevet mange af teksterne. Ja, stort set alle sammen. Men vi kunne bare mærke, at der er jo en interesse for det. Der er rigtig mange, der var der selv sådan på mine forældres alder. Og så er der så også dem imellem, som var nogle teenager, og så er der dem som mig, som var decideret børn. Og der er jo rigtig mange, der faktisk har et forhold til de her plader og siger, ej, dem hørte vi bare. Og dengang var det jo det der med, at man dyrkede virkelig et album, ikke? Man kiggede på billederne, man læste teksterne, og man hørte alle sangene, og man vidste, hvad der startede på side 2. Man diskuterede, skal vi høre side 2 eller side 1? Ja, præcis, ikke? Og det var virkelig tænkt i det der med, hvordan de var lagt og sådan, altså. Men altså, så har vi kunnet mærke, at det, jamen, der var sgu en interesse. Også derefter til Svilde, der kom sindssygt mange mennesker. Så spillede vi en ekstra koncert på Ingolfs Kaffebar på Amager, som også var fuldstændig proppet. Og folk stod bare op og sang med. Der var det faktisk ret mange på vores alder. Så det har været børn fra den gang. Og de sang bare med på alle sangene. Ikke? Vi kunne blive næsten overdøvet. Det var virkelig sjovt. Og så var det, vi tænkte, det må vi sgu gøre noget mere. Og så synes vi, fordi at vi vil gerne have nogle flere sange på repertoiret, og så tænkte vi, vi får sgu Rune Kjeldsen med på, så vi får en ekstra guitar, fordi før var det meget Sisse Holte, som står for guitar og klaver og så videre.
fordi jeg ikke selv spiller et instrument, desværre. Men nu kaster jeg mig lidt over at spille lidt klaver. Ja, du spillede klaver nogle gange. Ja, og det er jeg meget stolt af, at tør. Jeg har jo ikke aldrig optrådt sådan på den måde med klaver. Jeg var med til koncerterne, men jeg var også med, når min mor sad og komponerede hjemme i stuen. Jeg kan huske, sådan, hvordan hun, når Rebecca kom hjem og på besøg. Nu boede jeg faktisk ikke hos min mor. Jeg voksede op hos min far, fordi min mor hun var ude og spille musik. Og du ved, hun levede sådan et liv, hvor man blev om natten. Ikke? Altså, og min far var arkitektstuderende, så det passede meget bedre at bo med ham, da de blev skilt. Men jeg husker jo, at hun har siddet og komponeret og sangene, og så har jeg været med i studiet. Sweet Silence, blandt andet. Gamle studie ude på Amager. Der gik jeg i skole lige ved siden af, så kom jeg over efter skole, og så lå jeg der på sådan en lædersofa og hørte de der gamle bånd, der sådan, når de hver gang de stoppede og skulle. Ja, og hørte dem indsynge alle de her kor. Og så har jeg selvfølgelig hørt pladerne og været med på tur. Så, ja. Vi sidder i Aalborg. I har spillet jeres første job lige i den her omgang i huset i Hasserigsgade. Ja. Og så ligger der den der Jomfru Anegade, forlystelsesgade hernede. Og hvordan er det nu, det hænger sammen med Jomfru Ane Band og Aalborg? Og det er sikkert ikke noget med gaden at gøre, men var det noget teater? Ikke? Ja, det var Jomfru Ane Teateret, som ligger i Jomfru Ane. Stadigvæk. Det er jeg i tvivl om, men det tror jeg. Ja, om det stadig hedder det, men jeg tror det. Ja, og det startede med, at min mor kom op og var vikar, tror jeg det var, i en forestilling på en, der blev syg, hvor Rebecca var i forvejen. Rebecca havde fundet sammen med Carsten Bang, og så var min mor op og var med der, og så blev hun så glad for at være med på Jomfru Ane-teateret, så hun blev her. Og så flyttede de ud på den der gård der, Abelgården, som den hed. Og så var det sådan et kollektiv, der boede derude sammen og lavede de her sange og turnerede rundt og lavede de her børneforestillinger. Det startede som sådan nogle børneteaterforestillinger faktisk. Ungdoms. Ja. Ja, fordi der er jo to af pladerne, Stormfulde Højt og den første. Det er en liveindspilling fra en forestilling, og så Rock Me Baby. Det tror jeg, det er studie, men det var også... Ja. Ja. Noget, de lavede et ungdomsteater. Det var det. Det var, altså, når man går ind i de sange, så kan man se, at det, de handler om, det var mere sådan nogle ungdomsproblemer og om, sådan, om deres sådan liv. Og, ja. Men ja, det ved jeg ikke. Du ved godt, hvordan det, at de blev til, de sange der. Altså, hvordan de blev til? Ja. Altså, de tog ud på skolerne og snakkede med de unge og hørte, hvad der rørte sig for dem og deres, i deres liv og verden. Og så lavede de en forestilling ud af det, jeg skrev nogle sange, inspireret af de her historier, som de unge fortalte, om skænderier mellem forældre eller forelskelse eller sådan noget, ikke? Hvor du har det svært i skolen. Sådan. Ja. Så det er en stor del faktisk af Jomfru Ane-produktionen, der sådan er børne- og ungdomsteater, musik, men så det politiske. Ja. Den der plade, der ikke hed noget, men hvor der var et billede af en brødrister, som altid har bare heddet Brødristeren. Ja. Så var der Plutonium, så var der Rebild 76. Ja. Den politiske del af det, jeg ved ikke, du har været en lille bitte pige, men altså, opfattede du noget af det, at Røde Front og Revolution var... Ja. Det er jo, det gjorde jeg. Det hele handlede om det. Altså alle sangen, jeg kunne, det var sådan nogle protestsange, og jeg var med ude på demonstrationer, og var der også, da de lavede Rebild bare på gården, så jeg ligesom blev passet sammen med alle de andre børn, og Man forstod ligesom godt, at de havde gang i en masse ting. Det gjorde man. Og når vi gik, du ved, så lavede de med Solvognen også, ikke? Den teatergruppe, som jo lavede aktionen der, som min mor og far begge to også var en stor del af. De var simpelthen med i den, på, altså klædte sig ud som indianer og redde på heste ude i Rebild Bakker, og pestede hesteblodet stod der i Ekstrabladet efter prins Henrik. Ja, ja. Altså min mor, hun red i spidsen for de der indianere der. Og min far var også med og sådan noget. Og vi var med i nogle, de var også med i alle mulige andre aktioner. Ja. De der. Men de var jo legendarisk dengang, der gjorde man jo noget ud af det. Det var sådan en happening. Det var ikke bare uden at lave en demo, hvor man står med, med et skilt, vel? Nej, de gjorde fandme noget af det. Så klædte de sig ud som julemandshæren, eller så
Rebel. Jeg har også gået rundt noget med dyremishandling og sådan noget, dyrehæren, hvor jeg selv var klædt ud som en lille gris og sådan noget, hvor man gik rundt. Ja. Men på dig, eller ved dig, har det på nogen måde sådan hængt ved? Fordi altså, jeg tror da ikke, jeg har hørt dig synge politiske sange før i aften. Jeg synes, jeg faldt i gryden som barn. Jeg fik nok der, tror jeg. Mm. Så, jeg er ligesom gået lidt en anden vej. Jeg fik lidt meget. Altså dengang, der handlede det jo meget om, og være ude og redde verden, og ikke være så familie-minded eller børne-minded, som man er nu. Og det har jeg så haft brug for som modvægt, tror jeg, til at være så meget kernefamilieagtig. Dengang forskellen på Jomfru Ane Band og så alle de andre, der var politisk, det var Røde Mor, de var også gode, og Benny Holst og Trine og sådan, men altså alle de andre, de sang bare rigtig politiske sange med de helt rigtige tekster, de spilte bare af helvede til. Hvorimod Jomfru Ane, altså det var på alle måder. Ja, men det er jo det. Ja, og det var jo et tilfælde, at Sanne og Rebecca lavede sange, der handlede, der var sådan politiske, altså de kunne lige så godt være gået en anden vej, de var musikere, og det der med, at man troede, det var jamen, det er et kvindeband, fordi der var to kvinde frontfigurer. Altså, som begge sagde her, da jeg snakkede med hende om det, sagde hun, de tænkte sgu da aldrig over, at de var kvinder. Altså, de var bare musikere, der spillede og sang. Altså, de tænkte ikke over, at det skulle være noget, at de, altså... Så, Du fortalte også til koncerten om en episode, hvor at... det var så Rebecca. Becca, som du kalder hende, der blev anklaget for at være alt for lækker af nogle feminister. Alt for sexet. Hun skulle godt nok ikke sidde der og være så sexet med sådan et budskab, hvor hun så sagde, jamen jeg skal fandme ikke lave revolution med benene sammen. Det er en god anekdote. Rebecca Bryl. Hun kom til at danne par med Troels Trier, og så lavede de noget i mange år. Ja. Men din mor, Sanne Bryl, hun havde noget band, og det var nede i Svendborg, men altså efter Jomfru Ane, der hørte man ikke så meget til hende. Hvad gjorde hun ved sig selv resten af sit liv? Ja, men hun blev ved med at spille musik og lave musik og havde nogle bands, men jeg tror, at det desværre blev lidt for meget hjemme i huset, ikke? Og hjemme i hendes eget en skuffe. Og altså, det var virkelig ærgerligt, fordi hun blev altså ved med at skrive nogle rigtig, rigtig gode sange. Ja. Det gjorde hun. Men hun blev ikke ved med at synge med sine tvillingesøster. De sang jo fantastisk. Ja. Efter Jomfru Ane sang de så aldrig mere sammen. Nej, det gjorde de ikke. Ikke rigtigt. Kun privat, sådan hygge. Jo, min mor var faktisk med på et tidspunkt med Troels Trier og Rebecca, når de havde nogle koncerter og sådan. Men ellers så var Rebecca kørt sin stil videre med Troels, ikke? Som sagt, vi i Aalborg, jeg lige spillet en koncert her, Stopfyldt Hus, af nogen, hvor jeg er kun 63. Jeg synes, jeg føler mig meget ung blandt publikum. Jeg lige bortset fra jer, altså, på scenen. Men altså, hvordan var det også, når jeg står og synger der, eller sidder og synger de sange for det publikum, hvor at I også fik lige suppleret jeres viden om Jomfru Ane? Hvordan var det? Jamen altså, det var bare sjovt. Det er jo fedt at spille for nogen, som har et nært forhold til det her. Altså, det ville jo være kedeligt, hvis der var nogen, der ikke kendte sangene. Mm. Altså, jeg tror ikke, der kommer nogen til de her koncerter, der ikke har et eller andet forhold til Jomfru Ane Band. Og så er sådan, man kan ikke sådan begynde at sige noget, fordi de ved noget mere, for de var der. Men som vi også har snakket om, jeg var der også, men som barn, så jeg har et andet perspektiv. Men har jo lige så stor berettigelse til at have et forhold til de her sange. Ikke? Så et eller andet sted synes jeg bare, det er hyggeligt og sjovt. Altså, jo flere historier folk de lige fortæller. Eller... Hvad fik du at vide i aften, som du ikke vidste om Jomfru Ane Band og sangene? Jeg fik at vide, at Håbets Gård er et sted her i Aalborg, som var et gammelt værtshus, der lå på første sal. Og så var der, man gik igennem en port, hvor der stod Håbets Gård. Og inden der, så var der sådan en gårdsplads. Og det var altid der, folk stod og drak sig fulde, og der var glasgård. Så der, og det var der, folk gik hen, når de ikke havde scoret. Så endte de ligesom der. Så det er sådan noget med bristede drømme. Så stod de der i midten og drak sig pisse stive. Det hed Håbets Gård. Det er smukt. Det vidste du ikke? Nej. Inden du kom herop til Aalborg i aften og sang Nej, det vidste jeg. Altså, der står noget om det i, hvad hedder det,
i teksterne, ja. men at det var så konkret, at, at det findes. Det er jo en fantastisk, altså man kan jo oversætte den, det er jo også det, der var genialt med Claus Vilgars tekster. Mm. Det var jo, at selvom det er et konkret sted, der hedder Håbets Skov, så kan man jo godt tolke det til noget andet, ikke? Med bristede drømme og så videre. Altså, ja. Planetbyen, ja, som optræder nogle tekster fra Rock Me Baby. Ja. Det fandt du også lige ud af, det var der faktisk noget. Ja, og der er også billeder i coveret af det, kan jeg se. Planetbyen, ja, det er den fra Asfaltballet, som er sådan lidt en ghetto, som hedder, hvad hedder det, Aalborg Øst? Nu hedder det Aalborg Øst, det er ligesom nede i Aarhus, hvor Gellerup... Ja. Det må da helst ikke hedde, fordi der har sådan det der ghetto-stem. Det er det, men planetbyen, dem er der faktisk mange af. Nu er det så bare ikke kun ghetto, nu er der også nogle meget rige folk, der skal bo i planetbyer rundt omkring på Amagerfællet og andre steder, hvor der er naturskønne steder, der bliver... Ja, hvor der skyder de der mærkelige byer op. Det er sådan, man er sådan lidt, det er sådan lidt at gå rundt i sådan nogle fremtidsbyer, ikke, når man går rundt. Ja. Asfaltvalget er godt i gang. Nu synger den iskolde vind. I planetbyen sidder gislerne for andre. I skal videre til Struer, men ellers er det meningen, at I sådan skal sådan op på Jomfru Ane højde og turnere lige så meget, som de gjorde dengang? Og sådan var sådan Venstrefløjens husorkester? Ja. Nej, altså jeg synes, det behøver ikke at være Venstrefløjens husorkester. Det er bare, altså... Igen, det er jo en bred vifte af sangen, det her. Og... men vi vil gerne, vi skal ud, og vi har flere koncerter, og vil helt klart, altså, det er sjovt at spille, det er fedt at spille det her. Vi skal spille 1. maj, selvfølgelig 1. maj, i Aarhus faktisk, i Musikhuset, og så spiller vi 11. maj inde på Nørrebro Teater. Ja. 1. maj. Det er, altså det er ikke et 1. maj arrangement, som vi siger. Nej, men jeg tror, der er noget, ja, jeg tror, de har tænkt over, at det er også de hyrer 1. maj. Men det er ikke Fældebakken, Arken. Nej, men altså den der dansk makabre der ender i... man må blive socialist. I dag, det er, altså, og hvis man siger, at man er socialist, det er næsten værre end i gamle dage, og indholdt man er bøse eller noget. ja, men altså, man kan jo også oversætte alt det, til det her, til den verden, vi lever i, og klima, og altså, det alt sammen handler om, at vi gerne vil leve i en bedre verden, og vi ikke skal være den stumme lakaj, kan man sige, at vi skal gøre noget, og uanset hvad man gør, bare man gør noget, ikke? Det var heller ikke fordi, at de tabte det hele dengang. Den allerkendte sang, tror jeg, Plutonium, det var jo faktisk en sejr for den bevægelse der. De var simpelthen med til, at der ikke kom atomkraftværker i Danmark. Og Barsebæk blev lukket senere. Prøv at vente om, og så se, hvad der står lige bagved. Jamen, jeg elsker det. Luk Barsebæk, eller vi pisser i vandet. Det er godt. Ja. Jeg ved ikke, om der var nogen, der nåede at pisse i vandet, før at Barsebæk blev lukket, men plutonium, ja, det fik vi ikke noget af. Stor sejr til Jomfru Ane og Venstrefløj for dengang. Resten, det gik ikke så godt. Nej, men altså, de gjorde noget. Det er der ikke mange, der gør mere. Jo, nu er der dejlige klimademonstrationer og sådan noget, men... Ja. Men de var også raffineret den måde, de gjorde det på, som vi snakkede om før, at de så lavede de nogle aktioner, hvor de klædte sig ud, eller ligesom lavede noget, som var spektakulært, i stedet for bare at stå med en skilt, ikke, hvor der siger, altså, ikke at det ikke er godt, for det er fedt, at der er nogen, der overhovedet gør noget, men de var opfindsomme den der gang. Jo, og som dengang, altså, det handlede jo for dem lige så meget om at spille noget rigtig fed musik. Ja, præcis. Hvor der måske sad nogle kommissærer nede og... Ja. Talte efter, om de nu havde de rigtige, hvad hedder det, håndtegn, eller knytnæve i vejret, og socialister på noget. Ja, ja. Men altså, ja, for dem var det bare fed musik. Altså, det er jo klart, det har været en af deres, altså både Sander og Beggers største sådan bands, jo, og mest det, de kendte for, ligesom. Men der var ikke nogen af dem, som så som politiske. Altså, de sange, min mor lavede sidenhen, de var ikke nødvendigvis politiske. Det var... Altså. Du sagde lige noget på et tidspunkt om, at der er nogle af sangene, eller nogle bestemte sangene, der står der specielt nær. Ja. Hvad er det for nogle af sangene, som er sådan helt dit hjerte? Det er meget forskelligt. Altså, men altså, for eksempel den der sang omkring midnat, det synes jeg er en virkelig
dejlig sang. Og den har jeg et særligt forhold til. Jeg har bare lyttet meget på den. Og så også den indspilning, som min mor lavede med den sang. Det er bare... Ja. Det er sande, når hun er bedst. Der er ikke noget som helst underligt i at sidde og synge sin mors sange. Nej, men det var der så måske lige i starten, sådan jeg skulle lige over det, men så var det faktisk det mest naturlige. Altså, da min mor døde, så var jeg sådan, jeg sagde faktisk til hende inden, at jeg var bange for, at musikken i mig ville dø, når hun ikke var her mere. Fordi, hvem skulle jeg så dele det med? Jeg følte, det er jo kommet fra hende. Altså, det er simpelthen sådan en port, der blev lukket, hvor hun så sagde, jamen det er jo lige præcis der, jeg lever videre. Det er i musikken i dig. En mælkevej. Om stranden, hvor bølgerne bruser, så du kan mærke, det bruser i dig. Men alt er underligt sløv, som forstyrrer dig ukendte kræfter. Og jeg føler mig så tom indeni, når jeg rigtig føler efter. For i nat er mit hjerte alt for skamferet til at føle nogen ting. Og grøden springer som kildevæld, hvorvind jeg retter blikket. Skår fra de mange knuste drømme.